Ja, og så går vi videre til det næste billede. Det billede, vi ser her, det er malet af Migræne den anden. Billedet er blevet malet i 97, 19 eller 18, er vi ikke helt klar over. Allerede det første spørgsmål. En interesseret gæst. Ja? Ja, nu er det ikke for at virke for interesseret, men Nej, det er kunne faktisk sagtens også være fra 1797. Altså, nu er det jo ikke sådan, at dronning Migræne er 200 år. Ej, det er min fejl. Ja, men det er lidt trist, at du afbryder Jamen, på sådan et vigtigt og interessant punkt. Ja, det er du lidt ked af. Ja, det er jeg. Helt vildt. Billedet, som vi ser, er indrammet i guld, som passer rigtig godt til de meget lyse farver, vi finder på billedet. Og det, der virkelig fremtræder her, det er jo, at billedet har denne meget mørke farve lige her i midten af billedet. Man kigger bare sådan, whoopsie, Inger også. Ja. Og vi tager lige et spørgsmål lidt senere, fordi jeg har lige noget mere, fordi du har lidt mere inden afbud på de der interessante, meget interessante områder. Jeg vil bare sige, hvad jeg ligesom føler og ser, når jeg kigger på billedet. Det er forskelligt fra person til person, da de ser på dette billede. Så derfor har jeg valgt at sige mit. Jeg ser for eksempel noget krimskrams her, og noget underjordisk kloaksystem. Jeg ser et livstræ gro op, og det er det træ her, der giver os håb. Nogle spørgsmål? Ja, nu kan du jo ikke afbryde så meget mere. Nej, det var fordi, jeg tænkte, hvorfor er der så mange mørke farver på det billede? Det synes jeg, der er mange af hendes billeder. Er der en grund til det, at der er så mange mørke billeder? Mørke? Kan jeg ikke lige se, hvad det er, du mener der? Du må da give mig ret i, at der er flere mørke end lyse farver der. Ja, det kan jeg ikke se. Nej, okay. Du kan da godt se, at der er meget lys farve her. Men der er flere mørke. Det første, jeg tænker, det er bare et dystert mørkt liv. Ja, jeg tror også, at vi skal til at gå videre, fordi jeg har vist brugt 5 minutter på dette billede. Lige et hurtigt spørgsmål, fordi at det plejer til at være noget bag malerierne. Er der det her? Ja, det er det faktisk. Lige for at gøre dig glad, ikke også? Du har faktisk afbrudt på et ret godt tidspunkt. Oven bag på dette billede finder vi et brev af selveste dronning Margrethe. Det er hende, der har skrevet det. Så hvis vi lige må læse det her af. Okay, det har jeg lige glemt at fortælle jer. Der er nogen, der har sømmet det her fast. Så jeg ikke kan komme ned til brevet, fordi nogen påstår, at jeg kunne finde på at stjæle brevet.